I den her video der vil jeg gerne se på, hvordan man kan anvende stedfunktionen for en eller anden genstand til at beregne, hvorledes en genstand bevæger sig i et lodret kast. Så vi forestiller os, at man tager en genstand og starter ned fra jorden af og kaster den op i luften, og så lander den igen på et eller andet tidspunkt det samme sted. Så det kunne vi skitsere på den her måde, at vi har jorden hernede, og så står der en eller anden person her og sparker, det kunne være en fodbold, op i luften, og fodbolden den ryger op til en eller anden højde her, og vi kunne sige, at den højde, den kalder vi H. Og så ryger bolden ellers ned igen, lodret ned, og lander samme sted her. I det her eksempel, der vil vi gerne vende den positive retning opad, så vi forestiller os, at vi måler positionen nedfra og op. Og bolden, den er under hele bevægelsen udsat for tyngdeaccelerationen, så vores acceleration, den er lige med minus G, fordi at tyngdeaccelerationen jo den peger nedad, og det er modsat rettet vores position, som vi måler nedefra og op. Og husk, at g den jo stadigvæk er lige med 9,82 meter per sekund i anden, hvis vi befinder os i Danmark. Så nu skal vi altså have skrevet en stedfunktion op for den her bevægelse, og stedfunktionen den hedder jo s af t, og så er det en halv gange accelerationen gang tiden i anden. Og accelerationen den er minus g. Så vi får minus en halv gange g gange t i anden. Plus v0 gange t. Og v0 det er jo altså begyndelsesfarten. Så det vil være den fart, som personen her sparker bolden afsted med. Og så plus s0. Men eftersom vi måler positionen ned fra jorden af, det vil sige, at vi har lagt vores lineal, sådan så at positionen den er 0 nede ved jorden, jamen så vil vores S0 være 0, og det vil sige, at det led behøver vi ikke at tage med. Så vores stedfunktion den ser ud på den her måde. Nu kan det være, at vi til at starte med godt vil beregne, hvor lang tid der går, fra vi har sparket bolden afsted, til den rammer igen. Og når bolden den rammer jorden igen, så vil positionen være 0. Så det vil sige, at vores S af t den er 0, og hvis vi sætter det ind i vores stedfunktion her, så får vi altså 0 er lige med minus en halv gt i anden plus v0 gange t. Og nu skal vi så isolere tiden i det udtryk herover, og der kan vi jo bruge, at vi kan sætte t uden for en parentes, så står der minus en halv g gange t plus v0. Og hvis det her produkt skal være lige med 0, så svarer det altså til, at enten så er den ene faktor lige med 0, så enten så er tiden lige med 0, eller også så er det udtryk, der står i parentesen lige med 0. Så det er minus en halv gt plus v0 lige med 0. Det er jo det, vi kalder for nulreglen. Og den ene løsning til vores ligning her, nemlig at t skal være lige med 0, jamen den giver jo faktisk god mening, fordi at hvornår positionen 0, ja det er den enten, når klokken var 0, det vil altså sige lige inden vi sparker bolden afsted. Og så får vi en løsning mere her. Og den anden løsning vi får, bliver altså at vores tid, den bliver lige med 2 gange V0 over G. Og det giver meget god mening, for det er jo større begyndelsesfart vi får, jamen jo længere tid vil det tage for tingene ned igen, det vil sige jo hurtigere vi sparker den afsted, jo højere når den op, og jo længere tid tager det, før den kommer ned. Eller omvendt, hvis nu tyngdeaccelerationen den var meget, meget stor, hvis vi gjorde det her på Jupiter, så ville stenen ikke komme så højt op, og så ville den hurtigt falde ned igen. Så det er altså den tid, det tager for bolden at ryge hele vejen nedfra og op og ned igen. Men det kunne også godt være, at vi er interesseret i at beregne, hvor lang tid det tager for stenen bare at komme op til toppen, altså op til toppunktet her af bevægelsen. Og for at regne det ud, så er det nemmeste, vi kan gøre, det er at prøve at se på vores hastighedsfunktion engang. Og hastighedsfunktionen, den får vi som bekendt ved at differentiere stedfunktionen. Og hvis vi differentierer det udtryk herover, så får vi altså minus g gange t plus v0. Og grunden til, at jeg gerne vil se på hastighedsfunktionen, det er, at når bolden den er nået op til tops her, jamen så ligger stenen faktisk stille i et ganske lille øjeblik. Det er ligesom vi kan se på kridtet her, at det bevæger sig ikke lige det øjeblik, hvor det er nået til tops her. Men det betyder til det tidsrum, vi gerne, eller tidspunkt, vi gerne vil finde, som jo er toptiden,
der bliver denne her så 0. Så det vil sige, at når tiden den er ved toppen, så får vi altså 0 lige med minus g gange t plus ved 0. Og hvis vi isolerer tiden i denne her, så får vi at ved 0 bliver lige, undskyld, så får vi at tiden bliver lige med ved 0 divideret med g. Og hvis nu man sammenligner med det her udtryk herover, det var tiden, det tog fra stenen bliver sparket afsted til den lander igen, så kan I se, at toptiden den er lige præcis det halve af det, som er hernede. Så det vil sige, at det tager lige så lang tid for stenen at ryge op, som det tager for den at ryge ned igen. Det næste, vi kunne beregne, det er, hvor hurtigt stenen den bevæger sig, når den rammer jorden igen. Så her der kan vi jo så bare bruge igen vores udtryk for farten. Så den var minus g gange t plus ved 0. Og hvis vi nu indsætter den tid, det tog for stenen at komme ned, det var det udtryk herover, så er det minus g gange 2 gange ved 0 divideret med g plus ved 0. Og så skal vi bare regne det her, eller reducere det her udtryk. G går ud med g, så står der minus 2 v0 plus v0, og det her det giver minus v0. Minuset her, det udtrykker, at stenen bevæger sig af hastigheden, den har den modsatte retning af da vi startede, men vi kan også se, at den har samme størrelse som begyndelseshastigheden. Så det vil sige, at når vores sten den falder ned igen, så bevæger den sig lige præcis lige så hurtigt, men med modsat retning i forhold til da vi sparkede den op. Så det her, det var altså et eksempel på, hvordan man kunne bruge stedfunktionen og hastighedsfunktionen for en eller anden genstand til at regne på et lodret kast.